Nå. Det her, det er 600 heksehyl. Hold den. Med Niklas, Nicky og Emil. Ja, det er gangsterne her, ikke også? Lad os nu se, hvad der sker her, ikke også? Nu sker det bare for væk! Længere væk, længere væk, længere væk. Længere væk. Hold nu kæft, mand. Fuck. Så er der mål. Hej. Ja, det gør det. Vi får det se op. Prøv lige se. Hele brystet skade er helt røget til. Prøv lige se op. Hele brystet skade er røget til. Prøv lige kig. Det er noget, der kan springe. Ja. Det er ikke godt. Det er det. Prøv se der. Ja. Hvad så? Ej.